Hvordan begyndte historien her i Danmark med Multigard fra Profort? Jamen, den startede egentlig et helt andet sted. Vi har jo i mange år haft et system til sikring af kunst, altså kunstværker på museer. Sådan nogle små detektorer, som så trådløst sender alarmer ind til centralt udstyr. Så er det så blevet to produktlinjer. Dels en produktlinje omkring til museer, der så har en række produkter, og så vores serie af forskellige centraler til den tekniske branche. Vi har vores store enheder, som jo naturligvis kan mere end de små enheder, men som bruges til industri og opsamling af måledata. Vi har de lidt mindre enheder, som bruges til tavlemontage. Den her enhed, Multigard Light, bruges rigtig meget til styring af gabelysning rundt i kommunerne, alarm for gyldetanke og også til styring af markvandet. Vi har vores Multigard Micro, som er, kan man sige, en lillebror til Multigard Light, som bruges i stor stil til styring af pumpebrønden og alarmer for pumpebrønden, hvis de ikke fungerer korrekt. Og det er sådan, kan man sige, den tekniske branche til tavlemontage. Og så har vi for et par år siden introduceret en række nye produkter, som er til styring af luft-til-luft-varmepumper. Således at man, når man har installeret en varmepumpe i sit sommerhus, jamen, så kan man sende en besked til den her, der så starter varmepumpen oppe i sommerhuset, og så er det dejligt varmt, når man kommer derop. Og til allersidst her, for nylig, har vi så lavet en ny enhed, der skal løse et stort problem, der har været omkring tyveri af diesel for dieseltanke, hvor vi også bruger vores Multigard-familie og har udviklet en speciel udgave til den. Og her der kombinerer vi altså i virkeligheden endnu mere vores system til museer, og så vores system til det tekniske branche, ved at vi har en dieseltank med et låg, hvor vi så i selve låget har en lille sender, der så trådløst, på samme måde som for et maleri i virkeligheden, sender et signal ind til en central enhed, som er en Multigard, den seneste af familien. Du har nogle tal på, hvor stort det problem er med dieseltyverier? Ja, det er selvfølgelig svært helt præcis at opgøre det, men Rigspolitiet har sidste år lavet en opgørelse over anmeldte tyverier på dieseltanke. Og der er selve anmeldelsen af stedet en faktor 3, hvor der i 2007, hvor lige går 3.000 anmeldte tyverier, var det her i 2012 over 9.000, altså en tredobling på bare 5 år. Så det er et voldsomt stort problem. Og hvad er baggrunden for dine navne, I har valgt? Ja, på Ford, det er et navn, vi fandt på i sin tid. Og Ford, det indikerer, at det var noget, som skulle beskytte, altså også alarm. Vi er altså en virksomhed, som udvikler inden for alarmbranchen. Og selve produktionen af de her enheder, hvor foregår den henne? Ja, det foregår hos en dansk producent i Struer, som producerer de enheder her. Og vi har altid fået produceret i Danmark, og det er sådan lidt et princip for os at få det gjort. Dels kan vi jo godt lide at støtte dansk industri, men det har altså rent faktisk også god mening rent teknisk.